Nu skal vi i romantikkens hjørne, fordi Ciara og Future sidste måned, jamen der blev de forlovet, og nu er der kommet en officiel dato på bryllupsdagen. Det der sker er, Future han får lige lukket hende ind med en lille ring med et styks 15 karat diamant. Jeg tror, at der er rimelig mange, der tænker, hvordan skal Future toppe den her på bryllupsdagen? Og jeg har et lille bud. Du kunne eventuelt hyre Justin Timberlake ind. Det koster kun 1,3 millioner dollars.